Husk at vaske fingre på sådan en dag som i dag, ja, det er tiltrængt. Jeg hører musik, ingenting. Ingenting desværre. Hvilken fly flyver I med? Plus flyver med vingerne. Flyver med vingerne. Baske, baske, baske. Så har du taget noget ned. Jeg er ikke på stoffer, som jeg har sagt. Det var kun min daglige medicin, det er det eneste. Derfor kan man godt lade sjov på det. Det gør noget ved dig, det er det godt, hva'? Okay, here we go. Nu var lige en ryger, så kommer jeg igen. Du sidder der lidt. Jeg synes det. Turn left. Finally, we are here. Sådan, kan du sidde.
Lille sang, kan du synge en sang, kan du synge en sang, synge en sang, nej, kan du synge en sang, det er også gratis, skal jeg lige huske, kan du synge en sang, ja, det er gratis, længere ikke giver noget, for at vi skal synge, synger ikke, nogen vi får penge for det, det koster penge. Synge en sang, det koster penge. Stay right. Men. Eller. Eller næste. Jeg piller ikke næste. Jeg skulle ikke have skyld fra. Caution. Please mind the speed limit. Madpakken piller næse hver eneste af madpakken. For ham er det bare sig. Madpakken for ham, hvor det er, der er på madpakken. Kører ud og klatre den igen. Den næse piller i. Næse piller i. Næse celleri i. Eller kun celleri i. Madpakken er en heroisk. Eller fin. Spiser og spiser, og madpakken bliver større. Ja. Bum. Jo tak. Jo tak. Nej. Søg en sang. Det har jeg da gjort. Madpakken, det kan ikke blive meget mere stort. At the roundabout, take the second exit. Exit now. Caution. Please mind the speed limit. Tak for sangen. Det var så lidt. Hvad skal jeg have for en lille sang? Tja, jeg har lige sunget for ham, så det må være rimeligt. Ja, så jeg skal først have penge i min person. Nu skal jeg gøre noget på livechat, så skal jeg få penge først komme ind på akkonsolen. Skal jeg nu? 33 minutter, så lukker vi ned for jer. Caution. Please mind the speed limit. Åh, ja. Go straight. Speciallæge praksis planlægning stabilitet låne. Nu ser du på mobilen, hvad Tanja hun sidder og spiller. Hun elsker at spille. Nej, ikke helt. Okay, det gør du da også med en elsker.
Det er der ingen, der skal bestemme. Nej, det gør hun ikke. Og det er ikke gratis. Nu skal vi vise det. Det ved jeg ikke, men jeg har lige set. Se hvad hun siger. Det er plan. Når hun går. Vind. Hvor med dem? Vind med dem. Seems to run. Ej, I bliver derved. Jeg bliver derved meget med dem. Jeg ved godt. Jeg ved ikke, det er fjerskat. Ja. Take the second exit. Damn it. That's not where I'm standing. The micro. Exit down. Wow, that was blocked. Now let's get it out. Jeg vil gerne sige tak for i aften, Slideshat, og jeg kan ikke holde mere ud af den varme her, og det skal også til at lave YouTube-video. Tak for aften, Slideshat. Husk på, i morgen er vi på 3 timer fra 19 til 10. Så ha' det så godt. Ses vi dig i morgen aften, Slideshat. Tak fordi I så med.